Det primære er, at man ikke skal tro, at man ikke har mulighed for at gøre det. Altså, der er rigtig mange, der sætter begrænsninger i for os selv. Altså, som jeg sagde, da vi søgte Y Combinator, der vi passede ikke til nogen af stereotyperne. Altså, vi var i 30'erne, vi havde børn, vi havde familie, vi havde alle mulige ting, der bandt os til Danmark. Jeg havde hus og hvad ved jeg, firma. Jeg havde simpelthen et firma, der også kørte i Danmark, som jeg måtte lukke ned. Vi kendte ikke nogen som helst. Vi havde ikke gået på de rigtige skoler. Og som Y Combinator, de er fuldstændig glade. Altså, det betyder ikke en brik. Selvfølgelig kigger de på det, hvis du siger, om du har gået på MIT eller Stanford, men det er en mindre ting. De kunne sige, har du en god idé, og ser ud som om du kan, når faktisk kan få det til at virke. Og der tror jeg, der er rigtig mange, der kolder sig selv short der og siger, jamen, det er nok ikke for mig, det vil jeg aldrig kunne. Hvor, der er ikke så mange begrænsninger faktisk. Alle kan søge til sådan noget, og der er ikke, man er ikke de eneste, der er masser af andre muligheder tilsvarende derude i verden. Og det er bare at prøve at gøre det. Man er ikke først begrænset af, at man tror, man ikke lige passer ind i modellen.